Jeg vil gerne fortælle om afstanden fra et punkt til en linje. Altså det er den vinkelrette afstand, der er mellem punktet og linjen L. Man kan beskrive en hvilken som helst linje ved hjælp af en ligning, og for at finde en linjes ligning, skal man bruge punktet på linjen, P0, som ses her, som har koordinaterne x1 og y1. Så skal man også bruge en normalvektor, som i ligningen ses som a og b. Normalvektoren er her, og den står altid vinkelret på linjen L. Hvis vi kigger på linje L's ligning, altså ax plus by plus c er lig med 0, det er den ligning, der står her, så kan vi allerede nu konkludere, at punktet P0 ligger på selve linje L. Linje L her. Hvilket vi kan se på de to sidste tegn, der er i ligningen, altså er lig med 0. Hvis der er stået ax plus by plus c er mindre end 0, vil punktet ligge i den positive halvplan. Fordi vinklen mellem normalvektoren og punktet er mindre end 90 grader. Og omvendt, havde der stået ax plus by plus c er større end 0, havde punktet P0 ligget i den negative halvplan og været større end 90 grader. Så bliver vi også præsenteret for et skalarprodukt. Det vil altså sige, at hvis P er et produkt i koordinatsystemet, er linjens ligning et udtryk for skalarproduktet. Skalarproduktet er altså det produkt, vi får ud af at prikke to vektorer sammen, altså ligesom at gange to vektorer sammen. Vi kan finde den korteste afstand fra punktet P til linjen ved at gå vinkelret ned på linjen ved hjælp af formlen, der står her. Formlen her, den beskriver altså, at hvis man flytter normalvektor over på den anden side af lighedstegnet, så får vi altså et skalarprodukt. Det vil sige, at hver side af lighedstegnet bliver divideret med længden af normalvektoren. Det vi så har fundet ud af, ved at jeg har vist de her formler, der er blevet præsenteret, det er afstanden fra et punkt til en linje. Altså den vinkelrette afstand der er mellem punktet og linjen L. Tak skal du have.